Jeg mødte Anja lige efter hun kom hjem fra en ferie i Marokko, hvor hun var blevet gravid. Hun ville tilbage og giftes med den unge marokkaner, der kom fra en helt anden verden end hende. Jeg tog med for at lave en film om brylluppet, men kom til at følge Anjas liv i 6 år. Man skulle tro, der havde været krig her i vores hus. Det har der næsten også. I 6 år har jeg troet på kærligheden og troet på vores liv sammen. Jeg vil gerne fortælle en historie. Jeg vil gerne fortælle en kærlighedshistorie, som var anderledes. Fordi når man er forelsket, når alting folder sig ud og blomstrer, så tror man virkelig på. Så troede jeg virkelig på, at det her det var en anderledes kærlighedshistorie. Det er sådan en stormende dag, og det er helt vildt kritisk. Vi har ingen penge, vi har ikke noget mad. Virkelig, virkelig krise. Said, han ved ikke, hvad han skal gøre, men det ved jeg heller ikke. I sidste ende, så er det ligesom hans land, og ham, der bliver nødt til at skaffe pengene. Slet ikke, hvordan jeg skal komme videre. Og de der situationer, jeg bliver fuldstændig sindssyg, og jeg skriger. Det er godt nok en heavy kammer, jeg har fået skrabet sammen, må jeg sige. Jeg er bare sådan sommerfugle i maven. Og jeg glæder mig, og jeg er nervøs. Sådan på samme tid. Hallo, Said? Oui. Oui, ça va? Bonjour, ça va bien? Ça va bien, toi? Oui, ça va, alhamdoulilah. Toi, ça va? Saïd? Bébé, ça va? Oui, ça va bien. Le bébé, c'est un garçon. Tu comprends? Un garçon. C'est un petit Saïd. Tu comprends? Un petit Saïd? Oui, Saïd. Oui. Je t'aime beaucoup, tu sais. Moi Toujours. Moi aussi. Allez, ciao. Ciao. Altså, inden jeg mødte Said, der havde jeg jo været alene i nogle år og savnet igen at have en kæreste. Men jeg var overhovedet ikke i tvivl om, at jeg ville have det barn nogensinde. Altså, det har jeg ikke været i tvivl om et sekund. Jeg tror, det bliver 8 af sådan nogle her kasser. Det må ikke blive mere. Så må jeg jo bare... Så må jeg smide noget ud. Eller noget mere ud. Men jeg tror, det bliver de der 8. Jeg har tidligere haft det sådan, jeg sælger aldrig min lejlighed, fordi at det er så svært at have en lejlighed, og jeg er så glad for at bo her. Men jeg tror, det er meget godt bare at give slip. Det ved jeg ikke, hvordan jeg lige skal... Jeg var i Marokko første gang for et år siden.
Det var enormt koldt på det tidspunkt, så jeg endte nede i Sahara. Han er virkelig høj, ikke? Og han går med som regel med en stor turban. Og sådan fylder meget, ikke? Så man kan ligesom ikke undgå at se ham med det samme. Og jeg synes selvfølgelig, han var meget smuk. Men den første aften, jeg var der, så lavede vi sådan nærmest fest, og vi dansede. Og det var jo fantastisk. Og så gik der nogle dage, og så var vi sammen. Og så blev vi endt med at blive 6 uger. Ja, vi kunne ikke rigtig snakke sammen, fordi han kan meget lidt fransk. Så det var også lidt sådan virkelig med at bare give slip og bare være i det, der skete. Jeg troede jo ikke, eller jeg forestillede mig ikke rigtigt, det var noget, der skulle fortsætte, indtil jeg så lige pludselig var blevet rigtig forelsket. Der er nogen derovre, tror jeg. Er de ikke for... De der ikke modne, de her? Nej, men lad den ligge helt forsigtigt alligevel. Du må ikke smide dem ud. Nej, så er der ikke flere, der er modne. Så er der kaffe i gården. Tak. Jeg rejser forhåbentlig i løbet af næste uge. Så hurtigt som muligt. Nu er jeg ligesom klar til at tage afsted. Jeg er bekymret for, hvordan det skal gå. Om Anja kan få lov at være Anja, eller om hun skal være muslim og sådan noget. Nej, men... Jamen altså bare, at du skulle miste friheden. Altså friheden virkelig til at, som mor begyndte med at sige, til at være dig selv. Jeg ville jo ikke tage derned, hvis jeg troede, at jeg skulle opføre mig så meget anderledes, end jeg har lyst til. Tidligere i andre forhold, før jeg har lært sådan, hvordan jeg skulle være mig selv, så har jeg opgivet ting og været afhængig og ikke haft min frihed. Og det har lige så meget været min egen skyld. Nå. Hvor Said er den, som... Altså, jeg har aldrig mødt en, der har haft større respekt for andre mennesker og omsorg. Hvis for eksempel du har tænkt at tage på ferie, eller i værste tilfælde rejse hjem, er det noget, han kan modsætte sig? Nej. Barnet tilhører jo faktisk faren jo. Nej. Nå? Den tilhører os begge to. Du skal ikke mere. Ja, det er jo ingen personlig kritik. Nej, det ved jeg godt. Det ved jeg godt. Ja. Jeg ved ikke helt, hvorfor det rører mig så meget, og virkelig gør mig ked af det. Men måske er det fordi, at det føles som et personligt angreb på Said, som de ikke kender. Jeg kunne jo bare vælge også at sige, så skal jeg bare være alenemor herhjemme, fordi at det er for farligt det andet, men det vil jo være ligesom at... det vil da være for dumt, og jeg tror, man nægter sig selv et fantastisk liv, hvis man baserer det på frygt. Så vil jeg hellere indstille mig på det bedste, fordi jeg skaber det jo selv. Men til at begynde med, så har jeg jo nogle penge med fra lejligheden. Men så har vi snakket om at bygge eller at købe et hotel.
Tu me fais un bisou? Bisous. Det var Saids idé at bygge et hotel her. Og først så tænkte jeg, at det kunne blive svært, fordi det vidste jeg ikke noget om. Men nu synes jeg, tror jeg, det er en rigtig god idé. Og en mulighed for forhåbentlig at leve godt hernede. Est-ce que tu peux mettre ton main? Tu peux mettre ta main pour toucher. Il y a le bébé ici. Tu peux sentir. Tu peux faire. Ici. Ici. Comme ça. Oui. Ouais. Elle bouge? Ouais. Et quand je suis arrivée à l'hôpital, on dit tu es enceinte? Oui. مولاي احمد اخويا اخبار مولاي احمد الله يعمر هذا Ça va, ça va. Alors demain, Inch'Allah, on fait le henna. Tu vas être à côté de moi? Non. Non? Oh. Tu vas me laisser seule là? Avec les mains comme ça? Der er jo 16 års forskel, sådan aldersmæssigt, på Said og mig. Said, han er 21 år. Og altså for mig betyder det ikke noget, for ham betyder det heller ikke noget. Og i Marokko har man ligesom en anden holdning til, der er stor aldersforskel. Det tænker man egentlig ikke så meget på, tror jeg. Et toi dans le Khaïma? Han har jo arbejdet på forskellige hoteller, siden han var meget ung for at forsørge familien. Så han er jo ikke gået i skole. Jeg tror ikke på, at det er en forhindring. Jeg tror, det kommer an på personen. Se, dig og Anja har ikke kendt hinanden så længe, men hvor godt synes du kender hende? ساعد انت وانيا المعيشه ديالكم مع بعضكم ماشي طويله بزاف. وهي الصراحة ما كنعرفوا عليها من نهار عاشرها وعاشرتنا، ما يمكن نعرفوا عليها مزيان. والله عمرها دار وبنت الناس. Hvad siger folk til, at du har en kæreste fra udlandet? هما الناس هضروا بزاف كاع الصراحة وقالوا لك اودي راه هاديك خدا وانت كاع مغربي وهي قاورية. المهم فيها بزاف د الهضرة، ولكن اللي تبع الهضرة فرحان يعني حنا الحمد لله بغينا في الحياة ديالنا الوليدات، بغينا حتى حنا نشوفوا وليدات قدامنا، وبغينا حتى حنا نكونوا حتى حنا يعني أسرة ما بيننا وبيناتنا، وكنتمناو الخير للجميع. Det er dejligt varmt, det her tøj. Nu kommer jeg ikke til at fryse i aften. Det er rimelig varmt. Hvordan har du det? Jeg har det okay, sådan, så længe jeg sidder her. Når de spiller, så sparker babyen helt vildt. Jeg ved ikke, om han synes, det er fedt, eller om det er for stressende, men det er okay indtil videre.
Det er bare så varmt at have det her tøj på. Og så hende her ved siden af, hun er lidt irriterende. Men der er altid en eller anden, der ligesom er i nærheden. Og du er nu, papa. Så... Altså det, at vi bliver gift nu, det er ligesom at få prinsen på den hvide hest. Vinde 1 million, jeg ved ikke. Det føles helt vildt, synes jeg. At vi ligesom bekræfter vores forhold på den her måde. Det føles virkelig stort. Han siger, at han elsker mig, og han kalder mig Habiba. Og jeg kan bare mærke, at han udtrykker sig ikke med ord, men på andre måder. C'est pour le mariage hier? Magnifique, oui, j'ai vu. Moi? Oui, j'ai vu. Le matin. De moi. D'accord, comment ça va? La terre, tout ça, c'est... La terre, c'est bien réglé? La terre, c'est bien. Tout ça est bien, avec comme ça. Nous, maintenant, on attend pour le programme. Qu'est-ce que vous voulez faire? Alors, c'est nous qui vont faire le programme. Altså lige nu er det jo, det her hotelprojekt er jo ligesom det, vi skal leve af. Så, men jeg prøver ikke at bekymre mig om det. On m'a dit il faut aller regarder tous les jours qu'il travaille bien, mais quand même pour faire tout, ça va prendre 7-8 mois. 8 mois? Oui, on m'a dit ça. Le Maroc, patati patata. Oui. Tout le Maroc, c'est patati patata. Oui, je connais. Je connais bien. Patati patata, patata. Comme Rachid. Oui. Hein? 2 mois. 2 mois? Oui. Tu penses qu'on peut terminer en 2 mois? 2 mois. Oui. Oui. Alors toi, tu vas être là tous les jours, du matin au soir. Regardez bien. Moi, je travaille med l'auberge. Han har sådan en virkelig stærk udstråling, og jeg synes, sådan lige fra det første har han udstrålet sådan meget rent hjerte, synes jeg. Og har også den der selvfølgelig stolthed, som så mange mænd har i det område dernede. البيضه راه عندك لا تشد بيض وحده ويلوح شد بيديك جوج البسكليت شوف الحانوت الاول اللي كاين هنايا قول يعطيك جوج لامات الباب راه ما يسمعش
ici les tables. Ici, les coins là. 4 tables. La table ici, jusqu'ici. Oui. 4 tables. Oui. Écoute, je sais pas moi, la taille Hada, c'est trop petit. Mais le nul, ce monsieur, ça va pas du tout. Ce qu'il y en a, c'est quand même... Ça, c'est pas un bon travail, ce vélo, c'est mais bon. Tu vois, regardez. Quand il y a des trous partout. Là, c'est vraiment... Mettre la grande porte. Et c'est bien le homard que je pense pas, je sais pas. Je pense qu'il faut que toi, tu partir. Rissani. Aussi les éliges. Det er ligesom sådan en kæmpestor støvsky, der nærmer sig, så går der 2 minutter, så er man bare sådan helt pakket ind. واش بغيت؟ ما تمشيش؟ تجلس حدا امك؟ لا. علاه؟ امك. سيجلس حدا امك انا نمشي الرسالة. Écoute, Saïd, لا c'est toi le grand, hein? Ou tu décides, il vient avec toi, il vient pas. Tu fais pas la discussion avec Nassim, hein? Qu'ils ne savent pas partir ou ne pas partir, hein? Déjà, tu as décidé de le ramener, tu ne dis pas de rester ici. Qu'est-ce qu'il va penser, lui? شوف يديك. Hej. Jo, du må gerne tale lidt højere. Jamen, altså, der sker ikke rigtig så meget. Du ved, vi mangler ligesom penge til at blive færdige, og vi ved ikke rigtig, hvordan vi skal komme videre med det hele. Nej, altså, pengene, de slap jo op sådan en gang i foråret, og så vi ved ikke rigtig, hvor vi skal få pengene fra. باتي الرساني. Okay. Qu'est-ce que tu veux faire? Chercher le خبز. نشرش الخبز. نشوف واش كاينه الخدمه. كاين 10 درهم بور باتي. Je sais pas. Là, tu aurais chez dirham. Tu penses que tu viens ce soir ou tu viens demain? On trouve le travail, ça. Parce que quand je suis plus pour Nassim et moi, tu vois. Et combien tu gagnes? Le même que toujours, comme ça, 50 dirhams? 50 5 € le jour? 100 dirhams. Ouais. Tu as la chance, toi. 80, ça dépend. وبارتي recherche comme ça de stop, ça sera bien. كاين كيلكا رامني الكراتو الريساني. وين فولي جودوي بعدك. الله راه نبوسك. راه شدك الاخر. شدك الاخر. طرطق لي جوج. Det er sådan en stormende dag, og det er helt vildt kritisk. Vi har ingen penge, vi har ikke noget mad. Og vi har ikke sagt, har ikke noget job på det der job, mens han skulle være væk og hugge sten blev heller ikke til noget. Der er sand over det hele, og vores træer de blæser i stykker. Og det er virkelig krise. Vi har stort set ikke haft nogen penge. I går havde vi 2 dirham til at købe 2 æg for, ellers har vi spist brød og drukket te og vand de sidste par dage. Jeg kan godt forstå, at Said, han ved ikke, hvad han skal gøre, men det ved jeg heller ikke. I sidste ende, så er det ligesom hans land, og ham, der bliver nødt til at skaffe penge nu.
travailler là-dedans tout de suite, non? Oh non. Travaille-toi, t'es pas bien. Là, voilà, ça y est, je suis tout le marché dans le chaud d'abord. Je suis en train de travailler, toi. Der er kommet en helt ny plan for hotellet. Og Said, han ligger på sofaen, og så siger jeg til Said, at enten går du ud og arbejder, eller også så nu skal der bare ske noget. Så siger han lidt senere, at det var så Anjas plan, og i morgen kommer Saids plan. Og så tænker jeg, okay, hvad sker der nu? Og så er det, at han fortæller, at han synes, at vi skal sælge hotellet. Så siger jeg nej, og fortsætter han, og så køber vi et stykke jord, og så bygger vi et nyt hotel. Og det skal jeg lige sådan tænke over. Men så synes jeg faktisk, det lyder som en god idé. هذا ريستوران. Oui. Ici, on fait une petite porte derrière, non? غير بلاتي. غادي نخدمو هنا بهذاك الطابلة. الطابلة هي الأولى. Ja, det er ligesom planen. Og så har vi siden ligesom, så har vi følt, altså vi er blevet meget hooked på den der idé. شم يلا تحرك. Non, c'est... Jeg synes, det er synd, at I vil gå i gang med at sælge hotellet, du snakkede om. Jeg er sikker på, at... Altså, jeg tror, man skal have mod til at give slip. Jamen, jeg ved så ikke rigtigt. Men hvis vi kunne få de penge for det, vi godt vil, ikke? Så kunne vi lave det, som vi kunne tænke os. Og Said skal være med til at overvåge det hele, og... Ja. Og vi kunne lave et endnu federe hotel. Det kan ikke være bedre. Jo, det kan det måske. Det kan det sagtens. Synes du, det er mærkeligt? Jeg synes, det var... Ja, det synes jeg. Nu ved vi, hvad vi vil. Ja. Og nu at gå efter noget endnu bedre. Men det er jo det, jeg er bange for, at I ikke kan få penge ud af folk. Og så smuldrer jeres penge igen. Det bliver jo et officielt papir, så det bliver jo en officiel handling, at de betaler os. Ja. Ikke? Ja, jo, det skal det jo være. Ja, det er jo klart. Det er klart, ja. Men for mig føltes det ikke klart, da I startede. Nej, men der har tingene jo været anderledes, og vi vidste jo ikke, hvordan tingene fungerede. Jeg venter spændt på at høre. Ja, men vi er jo selv utålmodige. Og jeg kan ikke tænke mig, at Said kan være heldig at få det solgt, når du er væk. Tror du ikke? Det tror jeg godt, han kan. Nå. Jeg lever jo ikke så forfærdeligt længe, så jeg har brug for de penge, så tænk ikke på det. Du lever der mindst 20 år endnu? Det håber jeg ikke. Jo. Ja, det er muligt. Hvad? Ja, det kan lade sig gøre. Ja, selvfølgelig kan det. Prøv at tænke på Klaus Riskær. Hvor mange gange er han gået for lidt, så laver han da bare noget nyt. Tænk, hvis han havde givet op første gang. هذه الصالة أنا
غادي خلاص راه مريقله مازال خصها غير شي حاجه قليله. لا الفينيسيون شويه البلينتا. لا الفينيسيون مازال شويه. هادي الريستورا. مزيانه. بحال هادي هادي شكل الخدمه ديال ديال الصاله، ولكن هادي محيت الريستورا عاليين شويه هاد لي فوتاي ديالها، على حساب اللي بغى يجلس ياكل، على حساب. هادي مازال حتى دوزت لها الجليج وخالفوا لي وحده بيضاء جات ما مريقلاش مع الخوت وقلع داكشي كله. مازال خصها الخدمه واخا هكاك. هذا البلاصه ديال الفريغو ديال الثلاجه ضروري خصك الضو. ضروري خص الضو، غير مازال دابا خلاص. والثمن دابا حاطين حنا كنقولوا 84 مليون. ايوا انتظروك راه قلت لنا الثمن غادي نفكروا حتى حنا شويه ان شاء الله ونشاوروا مع الخوت وداك الشيء ان شاء الله. الا ولات تكون خير، ولكن الثمن 84 مليون راه غالي خلاص. بالنسبه حيت مازال ما كاملش ومازال خاصو الرخص، مازال خاصو الخدمه، مازال البيبان. بزاف اخويا خصو. نعم. المهم فكر انت المحل راك عرفتي راه ما لقيتناش انا هنا. المهم راه كاين الوليدات الله يرحم والدينا بارك الله فيك. يلاه دير له بوسه من تما. يرحم والديك. Ja, hej, det er Anja. Nå. Nå. Dem, vi skylder flest penge, det er min mor. Men okay, hun siger altid, at vi kan betale senere. Selvom nu beder vi hende ikke om flere penge. Der er butikken, hvor vi købte på klods, og vi skylder 3.000 dirham. Det er rigtig mange penge. Så der har vi ikke købt ind i et halvt år, fordi vi er så flove over, at vi skylder penge. Det herinde, vi skylder nogle penge. Nu står han og kigger sådan meget grund på mig. Og så er der også en købmand, som har sådan en forretning lige midt i byen. Så der går jeg heller ikke ind og køber. Så er der ham, der har lagt fliser og lavet forskellige arbejder. Så er der ham, der kommer med vand. Nogle af dem, der har kørt transport, vi noget cement. Dem, der har arbejdet i muren. Så er der ham, der har lavet elarbejde. Og så er der lige en onkel her og der. Men alt i alt er det rigtig meget. Det er rigtig vemmeligt at have gæld. Vi regner ud, at vi mangler omkring 20.000 kroner, 20-25, så det er jo ikke så meget. Men det er jo meget, hvis man tjener 35 om dagen. Nous, c'est d'abord, c'est qu'est-ce qu'on va faire d'abord? Castio. Tu penses qu'il y a quelqu'un pour acheter ou peut-être parce que jusqu'à maintenant, on a juste pensé à vendre? travailler المهم partir travailler n'est pas problème ولا ما problème ولا كاستيو ولا ما كاستيو. لي كاستيو هو dormir penser je malade la tête. Said, han har det med at ligesom lukke døren, som han siger, og bare være sådan helt tavs. Og jeg ved jo ikke, hvad det er, der foregår i hans hoved. Det kan godt tage rigtig lang tid, før han forklarer, hvis der overhovedet kommer nogle forklaringer. Nogle gange er det noget, han er sur over. Nogle gange så bliver jeg bare ligesom irriteret over, at han sådan nærmest ignorerer mig. Jeg har også snakket om det. Han er godt klar over, at det ikke er særlig godt. Han siger bare, at han ved ikke, hvorfor. Sådan at nogle gange, så klapper han helt i. Oui, c'est. كاينش الضو، ما كاينش الماء، ما كاينش بزاف، ما كاينش. Je peux dire quelque chose? واخا نتخيك هادو خليها. لا. دابا. C'est comme ça le حياة. Avancer toi avec le كل شيء. ما بغيتش نبقى جالسة أنا كوم سا.
LSD. LSD. Det kan da godt være LSD, så. Ja, måske. Så det må du viske. Men jeg snakkede med Said, han var rigtig glad for, at vi kunne låne de der penge. Jeg havde jo ikke tænkt, at vi skulle låne flere penge. Men altså på den anden side, når du nu har tilbudt det, så synes jeg, at det er jo fint. Altså det er jo en løsning for virkelig at kunne lave en masse færdigt nu. Det er jo en nødvendighed. For det er altså, man kommer ingen vegne, hvis ikke det bliver færdigt. Nej, det er jo... Så må vi se, hvornår de bliver betalt tilbage. Ja. Og det bliver nok ikke i min tid, så det bliver de andre, der kommer til at slås med dig. Ja, det håber jeg da ikke. Jeg håber da ikke, de kommer og kræver, at jeg skal have penge. Hvem skulle gøre det? Ja, dem alle sammen, de sidste her. Ja, men der er vel en værdi i dit hus derovre? Jamen, de skal jo deles imellem jer 5-6 Ja, stykker. men det må der blive mere. Så er der jo ikke nogen, der kan kræve penge. Nå. Nej, det har jeg faktisk ikke tænkt over. Jeg mener, det hus, det er jo mere end... Hun skal vel betale 1 million eller mere? Ja, 1 million kan den, hvis det bliver solgt nu. Dengang jeg købte bil, så tog jeg jo 750, så dem har jeg så mere eller mindre fået ende på nu. Hvis du har lånt 750.000? Ja. Så er der jo ikke særlig meget i huset. Nej, det har du forresten ret i. Det kan der jo ikke blive ved med at være. Det er da klart, det er da klart. Nå, men det spekulerer vi ikke på. Når du nu har strikket til Nassim, eller hvis du ikke gider, så kan du gå i gang med at strikke babytøj. Nå, venter du? Ja. Hvornår skal det så være omtrent? Jamen, det ved jeg ikke endnu. Til januar omkring, tror jeg. Nå. Jeg tror nok, det skal gå det hele. Nu bliver det sådan. Ja, det er jo ikke til at ændre. Nej. دابا دازت مرحلة غريبة ولكن ما يهمش. من بعد طلعت المرحلة ديال الجوجية بقيت عالم في شكل. بديت في الحياة ديالي من الصغر. ملي قلت بسم الله في الحياة دوزت مرحلة غريبة وزينة. كنت كنتمنى يجي واحد النهار غادي ان شاء الله نقد فيه راسي وعائلتي معايا. Jeg har lige snakket med Said, og det har været rigtig forfærdeligt. Han synes, han synes virkelig, at jeg skal få abort. Og lige pludselig tænker jeg, at det var måske det bedste. Det eneste, jeg tænker bare, at om jeg kan leve med det på min samvittighed, når jeg føler, at jeg har slået et menneske ihjel. Og jeg forstår ikke, hvorfor han er så... Han siger, at han vil kun have et barn. Han vil simpelthen ikke have flere børn. I hvert fald ikke nu. Og det er virkelig forfærdeligt at være så langt væk fra.
Hallo, Said? Hallo? Hallo, ça va? Ça va bien et toi? شوفك 1, 2, 3 Det er ham, der nu har ændret mening, så han synes, at han siger, det er noget, jeg skal bestemme. Men han siger, lad os bare beholde barnet. Det kan jeg ikke sige andet. Så havde du ikke spurgt dig om, så havde du sørget for at få det fjernet, når du... Nej, altså jeg havde overvejet det lidt, men jeg synes, det var svært, og så sagde han synes, at vi skulle beholde den, og sådan, ja, så ja. Det blev vi enige om. Så mener jeg, så når den alligevel er ventet med glæde, så synes jeg, det skal nok gå det hele. Ja, det tror jeg. Hvad så, Nissim? Er lillebror lige kommet? Ja. Lillebror. Kommer han. Den ligger på bakken. Ja. Han får et tøj på. Ja. Med sine tæer. Se. Des fois, c'est aussi comme quand on est tellement bien, comme ça, nous, tranquille, que tout est bien. On n'a pas... Des fois, on a même oublié comme ça qu'il faut travailler et tout ce qu'il faut faire. Des fois, on aime bien rester long quand même. Du se, solen den er ved at gå ned. Se, hvor flot. Det er meget flot. Ja. Nu skal vi se at få vandet vores træer færdige. Jeg vil gerne se det der. Ja. Ikke? Se den næsten stykker. Se den stykker. Jeg har ikke lyst til at give op, det er rigtigt. Men jeg kan ikke køre det her hotel alene. Han ryger tjal hver dag. Og hvis han ikke gør det, så laver han brændevin. Og den sidste tid er han begyndt at gøre begge dele. Og han mener selvfølgelig ikke, det påvirker ham overhovedet. Og selvom der er de der glimt af, hvor tingene er gode, så er det her liv bare så meget fuld af vold. Verbal vold. Og trusler. Det er altså fuldstændig klik i hjernen, du. Jamen, hvad er det, han har gjort? Han er blevet så ondskabsfuld, altså. Fuldstændig. Altså, hvis han truer dig... Ja. Det går jo ikke. Nej, det gør det jo ikke. Og jeg skal også afsted. Det skal jeg også. Ja. Og hvis jeg så siger noget, så siger han, nu brænder jeg huset. Livet er for kort til at leve i vrede eller under vrede. Men det heller ikke at forlade det her sted, for jeg elsker at være her. Jeg kan ikke forestille mig at bo andre steder. Ikke engang i Danmark.
så er det dejligt, når vi finder hinanden og snakke sammen. Vi fortsætter. Og så fik jeg den idé, at vi kunne lave vores reception lidt pæn ved at bruge nogle fliser, så kanterne ikke de bliver så ødelagt. Det er rigtig fedt, hver gang vi får lavet bare lidt fremskridt. Også fordi jeg ikke har lyst til at give op. Jeg har det ligesom om, at vi er i gang med noget nyt, der ved, at der sker sådan en drejning. Hvor kan jeg bare mærke, han har savnet mig så meget. Og når han kommer hjem, så siger han, at han elsker mig. Og det er helt nyt. Ikke at han aldrig har sagt det før, men det har han i hvert fald ikke sagt i lang tid. Det gør mig bare så glad. Man skulle tro, der havde været krig her i vores hus. Det har der næsten også. Satan er blevet fuldstændig sindssyg. Psykotisk. Der er faktisk ikke noget rode i det her vindue. Det er smadret. Jeg har lige pillet ud. De sagde, at han har lige smadret det med sit hoved. Jeg elsker bare det her sted. Hvorfor skal jeg tvinges til at flytte herfra, du? Hvorfor dog? Det er bare fordi, han er større og stærkere end mig. شنو؟ ها شنو؟ صبر بلاتي صبر. ها شنو؟ مال ماماك حرقات. Anja, hvad er det, der sker? Han havde ikke kunne finde noget at ryge den dag, så han var meget aggressiv, ikke? Så sagde han, min plan er nu, at nu slår jeg jer alle sammen ihjel. Og alle sammen. Ikke kun mig selv. Så var de 2 største knive, vi havde. Så prøvede jeg at snakke lidt med ham sådan stille og roligt om det er det. Så sagde han, du skal bare gå i seng. Så gik jeg i seng. Og så lå jeg der og ventede lidt, så kunne jeg høre, at han låste døren. Så kom han ind på værelset, og han havde de der 2 knive med, ikke? Så sad han der. Og så tænkte jeg, okay, og snakker med ham, og sådan lidt skuespil og sådan. Og så ender det med, at han siger, jamen, du får lov til at, du får børnene, og så skal jeg nok gå. Så her til i dag her, så kunne jeg godt se, okay, så er den lidt galt igen, ikke? Det går ikke. Nej, men hvor skal jeg gå hen? Jeg ved ikke helt præcis, hvad der er gået galt, og jeg ved ikke, hvornår det begyndte at gå galt. Måske har det bare aldrig været. Måske har det aldrig været godt.
Jeg har virkelig troet på det. Jeg har virkelig kæmpet for det. Så meget. Jeg står set ikke sovet i nat, og efter nogle timer, hvor jeg lå og var bange for, at Said han ville dukke op og true mig igen, så stod det ligesom klart for mig, at vi rejser. Det kan godt være, at vi har et smukt hus. Men det er ikke færdigt. Mit ritual er bare en halvfærdig drøm, kan man sige. Meget mærkeligt. Jeg har aldrig troet, at jeg ville kunne tage den beslutning. Men måske begynder der noget nyt. Det er bare med at være stærk. Hvor skal vi hen? Vi skal hen og besøge Mamma. Og I kan skyde med vandpistoler. Ja. Jeg tænker, at tiden i Marokko, det var et eventyr på mange måder. Jeg var jo nødt til at tage hjem til sidst, fordi Said han truede mig. Og han truede med at gøre børnene ondt. Og han blev så aggressiv, at det kunne jeg ikke byde mig selv eller børnene. Det var sådan helt afgjort. Der var ikke mere at betænke sig på det tidspunkt. Vi har hørt lærkerne, når jeg kørte op med Leonas. Det er om morgenen lige værd at sige. Når vi cykler op til børnehaven, så hører vi lærkerne. Sikkert en påfugl. Det har vi ikke set, du. Der er ikke rigtig vilde påfugle her, tror jeg. Jeg håber, jeg snart kan tjene nok til, at jeg så kan betale lidt af på det. Men det er ikke sådan, at jeg går og tænker på hver dag og skal slå dig i hovedet, for at du ikke kommer med nogle penge. Sådan er det ikke. Ej, det er godt. Slet ikke. Jeg er så gammel, så jeg lever ikke så længe, så får jeg andre det at slås med. Det gør du det. Ja, men det er da dejligt, du siger herhjemme i hvert fald. Det kan jeg godt lide. Jeg synes, det er rart. Det er godt. Det er kedeligt selvfølgelig, at børnene ikke kan blive og lære deres svar rigtigt og kende sproget, men det er der ikke noget at gøre ved. Nej, det kan man jo måske, eller det kan de jo komme til, forhåbentlig. Ja. Men så, nej, det er kun godt, I er kommet hjem igen. Ja. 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 Said. Jeg tror, det var hans måde at ligesom, at han til sidst ligesom ville have mig væk, for at børnene skulle have andre muligheder for at vokse op under nogle bedre forhold. Han ved, de har det godt her. De har de muligheder for at gå i skole, som han
og muligheder, som man aldrig selv har haft. Så han spørger jo altid til, når vi snakker i telefonen, hvordan børnene har det, og han siger altid, at jeg skal passe godt på dem. Nu siger jeg sikkert, at der er ingen forbindelse til det opkaldte nummer eller sådan. Skal jeg prøve en gang til? Hvorfor tror du ikke, der er forbindelse? Fordi der, hvor han er henne, der er ikke forbindelse. Han er langt ude i bjergene.